To sidste rejbiler på byen. Er vi ude i en røde rejse? Onkel Jørgens røde rejse. Onkel Jørgens røde Kunne du sidste. tænke dig, at onkel Jørgens røde rejse? Hold da god. Skal du se. Øvelsen foregår Ja. som følger. Ja, lad os vente. Hatter der allerede der. Ja, det er jo næste ulovligt. Vi døber lige Elmans den bedste. Ej, Ja, og på hasplæsen. yes, og så døber vi lige i fjordrejer lokal opret Til det falder af. til de skvatter ud til både højre og venstre. Perfekt. Lidt sukker. Nej, salt er det sådan noget. Kan vi så bede om lidt friskfærdigt jord? Og Jørgen, kunne vi så bede om lidt Lemon. Lemon, ja. Ja. Og så åbner vi din mund, Jørgen. Værsgo. Her har du en rejse, kalder Jørgen. Ej,